Det er ikke så tit, Karen vasker sin bil. Jeg vasker min bil i gennemsnit hver halve år. Og det er lige i underkanten. Hvis man gerne vil holde sin bil ikke kun pæn, men også beskyttet mod skidt og snavs, så vil jeg sige en gang om måneden minimum. Sidst Karen vaskede bilen var i sommer, men hun håber på et godt resultat i vaskehallen. Jeg forventer, at bilen bliver ren. FDM's ekspert er ikke overbevist. Og hvis vi kigger på det her tag, så kan vi se på bilen her, der har vi altså noget, som har siddet i rigtig, rigtig lang tid. Vi har en fugleklat her. Det kan faktisk, hvis man lader det sidde i for lang tid, så kan det ætse sig ned i lakken. Det er heller ikke særlig smart. Hvis vi kigger herhen af, så har vi på listerne, så har vi faktisk alger. Børsterne lyder effektive, og Karen er stadig optimist. Jeg forventer, at bilen bliver ren, og især, at de pletter, der er blevet vasket væk. Men den første vask er ikke helt nok. Det er jo fordi, det har siddet lang tid og er groet fast. Vi har stadigvæk lidt algekant, og det er jo klart, at bilvasken den kan ikke gå ind og se i alle kroge og kanter. Og der kan vi bruge en svamp med noget sæbevand på. Jeg undrer mig over, at der er pletter på stadigvæk, fordi det virkede som om, det var inde i vaskehallen, at den skrubbede ret hårdt på bilens tag. Og det er der, hvor der er pletter stadigvæk. Peter Sahl giver gode råd til, hvad man selv kan gøre for at få en renere bil ud af vaskehallen. Men så findes der nogle forskellige produkter til at fjerne de ting, der sidder fast. Tjærepletter og oliepletter og forskellige ting. Og vi forsøger med denne her. Og hvis ikke det virker, så skal vi have skrabere midler til. Nu prøver vi at finde noget affedningsmiddel for at se, om det kommer væk. Den kan faktisk tage en tjæreplet her, og den er skånsom mod lakken, denne her svamp. Hvis man ikke har mod på det, så må man have en professionel til det. Så hvis man nu gjorde det her en gang imellem lidt oftere, så ville jeg godt kunne overskue det. Det er tid til at vaske Karens bil igen. Imens giver Peter Sahl flere råd om den gode bilvask på tanken. Gør det en gang om måneden, gerne hver 14. dag. Åbn dørene, få vasket ind i dørfalserne. Få taget snavset, som der sætter sig på taget. Og det skal du naturligvis gøre, inden bilen kører til vaskehallen. Og denne gang bliver bilen ren. Det ser rigtig fint ud. Ja. Altså se harpiksen heroppe, den er jo væk. Der kan du også se, altså med lidt affedningsmidler, med lidt knofedt, så kan det lykkes. Men hvad der er nemmere, det er jo at forebygge og helbrede. Vasken op. Det er jo at vaske lidt oftere, ikke? Og så har jeg overvejet, at jeg tror, jeg skal til at have nogle ting liggende i bilen, så når jeg ser nogle pletter komme, så kan jeg tage dem hurtigere. Nu her, hvor at man har brugt noget affedningsmiddel, så skal vi lige have et beskyttelsesprodukt på. Karen er godt tilfreds. Jeg er glad for resultatet.